Nye sager om lægers hemmelige koder på Herlev Hospital. Vi har tidligere her på nyhederne fortalt om patienterne Lily Hynemørder, Ruth Martens og Else Klarskovs mand Børge. Alle tre havde i deres journaler koder, de intet vidste om. Koder, der betød, at de ikke ville blive genoplivet i tilfælde af hjertestop. Ifølge Herlev Hospital var der tale om enkelttilfælde, hvor patienterne ikke blev informeret. Men nu er flere sager dukket op, efter seere har skrevet til TV2 Nyhederne. En af henvendelserne drejer sig om 64-årige Vinny Jensen. Hun døde på Herlev Hospital for et halvt år siden. Vinny Jensen boede her i Skovlunde sammen med sin mand. Nu sidder hendes familie tilbage med minderne og en sygehusjournal, som de ikke kan forstå. For i journalen optræder en kode, som familien intet kendte til. Det synes jeg var lidt mærkeligt, at der står sådan kodesprog i en journal. Hvorfor ikke bare skrive det, som det er? Trine Jensens mor Vinny blev indlagt i august sidste år på Herlev Hospital. Hun var syg af kræft, men hendes ønske om at leve var stærkt. I 2007 tog hun til Kina i håbet om at blive helbredt der. Det er mit liv, det handler om det her, og det er en rejse på 10 timer og et par 100.000 væk. Hun har jo gennem hele sit sygdomsforløb har hun jo sagt, at jeg er en fighter, og jeg giver ikke op, og jeg vil ikke finde mig i det, og jeg vil leve, ikke? Overleve. Og sådan havde hun det med den sygdom. Under indlæggelsen på Herlev Hospital i august spørger lægerne Vinny Jensen direkte, om hun vil have fuld behandling. Hun bliver spurgt om, hvordan så det kan gå den ene vej, det kan gå den anden vej, men er du interesseret i fuld behandling? Og så svarer hun, ja. Men lægerne besluttede alligevel, at det skulle hun ikke. 22. I journalen skriver de koden -2222, der betød, at Vinny Jensen ikke ville blive genoplivet i tilfælde af hjertestop. Vidste de godt, at der var blevet taget den beslutning? Overhovedet ikke. Det blev vi ikke informeret om. Blev din mor informeret? Det var hun heller ikke blevet informeret om. Hvad synes du om det, at de intet fik at vide? Det synes jeg er meget mærkværdigt. Og jeg synes, det er underligt, hvordan en læge kan træffe den beslutning, uden at informere hverken os som pårørende eller min mor som patient om det. Dagen efter koden blev skrevet i journalen, fik Vinny Jensen hjertestop. Der er sygeplejersker omkring hende i den situation, og vi er omkring hende. Og vi træder tilbage, sygeplejerskerne går hen og kalder hendes navn nogle gange, og prøver at dunke hende lidt, prøver at stikke en slange ned og suge lidt en gang. Og så siger de nej. Giver de en hjertemassage? Det gør de ikke. Hun får ikke noget hjertemassage. Hun fik jo ikke en fuld behandling, for det må jo være, når hun så giver op, altså når hun pludselig dør, så gør man et eller andet for at få hende livet op igen. Og det gjorde man ikke. Nej. Det gjorde man ikke. Men familien Jensen er ikke de eneste, der har fundet koder, som de intet kendte til. Bente Nielsen mistede sin kræftsyge mand for 2 år siden på Herlev Hospital, og i hans journal optræder koden -555, der ligesom -2222 betyder, at genoplivning er udelukket i tilfælde af hjertestop. Det synes jeg egentlig er forfærdeligt, fordi der sidder nogen og bestemmer om liv og død. Og jeg vil da gerne selv have kunne tage stilling til, at det kan godt være, at folk tager skade, hvis de bliver genoplevet dit og dat, men jeg vil gerne have det i ens eget valg. Og selv når han også var ved sin fulde 5. Lægerne besluttede også at udelukke Bente Nielsens mand Torben fra intensiv behandling. Men der var ingen, der nævnte noget som helst. Hverken om intensiv behandling eller genoplivning? Nej, overhovedet ikke. Bente Nielsen vil nu klage til patientombuddet, og hun overvejer at føre sagen endnu videre. Nu er det så lang tid siden, så nu har jeg overskud til det. Og oprette en gruppe på folk, der har oplevet det samme, og så finde ud af, hvad vi skal gøre. Fordi jeg synes ikke rigtig, at sagen stopper her. På Herlev Hospital vil ledelsen ikke stille op til interview om de nye sager, men hospitalsdirektøren Søren Rode skriver i en mail til nyhederne. Informationspligten er i begge tilfælde opfyldt. Det, man egentlig lige har skrevet. Tilbage i Skovlunde hos familien Jensen havde man ellers håbet på en forklaring fra Herlev Hospital. Altså, det jeg er allermest interesseret i at finde ud af, det er der netop, hvad er årsagen til, at sådan noget her får lov til at foregå? Hvad er årsagen til, at man får lov til at skrive sådan noget her, uden at informere hverken pårørende eller patient? Hverken Region Hovedstaden eller danske regioner har ønsket at kommentere de her nye sager, men kender de selv noget til lægernes brug af hemmelige koder, så kan de som altid skrive til os på 1234 @tv2.dk.